Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Belzac. Den er fra serien, der hedder First One to Notice, og den er lavet i skind, i gråt skind, som er lidt rustikt at se på. Den har lidt grov struktur. Den er god flad, så den hænger flot ned på hoften, når man bærer den, og ellers så skal man åbne den i toppen med lynlås. Der er et stort rum herinde i, hvor der på den ene side er plads til 6 små kreditkort, eller 6 kreditkort, og den anden side er der en lynlåslomme. Der er en lang regulerbar skulderrem, så man kan have den over hovedet, og hænderne er fri. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.